Alexander Ludvig, du er en af de nye, der er kommet til her i sommerpausen. Hvordan har det været at falde til her i AC Horsens? Det har været utrolig nemt, synes jeg, lige fra dag i dag, der blev taget godt imod. Og jeg føler, at omklædningsrummet det er meget åbent og super god til at få os nye ind i det hele. Så det har været super nemt for mig. På banen der har det også set meget solidt ud i bagkæden, selvom vi har dig og så Jonas Thorsen eller Mads Dør Tykosen i bagkæden. Hvorfor er det så solidt allerede nu? Det ved jeg ikke lige, om jeg har opskriften på, men jeg tror, det har noget at gøre med, at vi kommer så hurtigt ind i det i omklædningsrummet. Og at vi føler os trygge fra start af. Selvfølgelig så Marcel, Thorsen og Dør, vi kan godt finde ud af at tænke fodbold også, så det er ikke fordi, at vi er blevet eller kommet ind til noget, du ved, helt uvant i forhold til det forsvarsmæssige. Bo, han har gjort det nemt, og trænersiden har gjort det nemt for os at falde ind i det større. Det, jeg ved ikke lige, hvad forklaringen helt er på det. Måske er vi bare dygtige. Du har tidligere spillet Superliga, men det er nogle sæsoner siden. Hvordan er niveauet, synes du? Ja, nu det, altså, det var ikke meget Superliga, jeg fik smag på. Og i en ung alder, så jeg vil sige, det er først nu den rigtige, at jeg mærker, hvad Superligaen kan. Og det, altså, det er selvfølgelig et tak eller to for første division. Forstået på den måde, at altså, når du laver en fejl her, så bliver det farligt. Og angriberne, de er dygtigere. Det er de selvfølgelig. Så det, altså, jeg synes, jeg er kommet fint ind i det, og selvfølgelig er der plads til forbedring, og man skal hele tiden bygge på, jo mere man... jo flere kampe man får spillet, og jo mere man også kommer til at kende de andre. Men alt i alt, så har, synes jeg, det har været godkendt for min egen side. Og nu her på lørdag, venter der en styrkeprøve i Parken. Hvad venter der os derovre? Jamen, FCK er jo et dygtigt hold, uanset om de har haft en svær periode eller ej, så er det et utroligt godt hold jo. Og de spiller for hjemmepublikum, og det vil de sikkert godt, de vil godt vise sig for deres seneste kampe, at de kan noget der også. Så det bliver utrolig svært for os. En stor mundfuld, men vi er klar til at tage kampen op, og jeg føler, vi så småt er ved at forberede os rigtig godt på vores gameplan. Så vi ser alle sammen frem, og jeg ser personligt frem til at møde dem på lørdag. Ja, uden vi skal løfte alt for meget af det taktiske. Hvad bliver nøglen for, at vi får point med hjem? Nej, men der er ikke nogen tvivl om, at altså, vi skal slå FCK som hold. At vi skal være bedre end dem som hold. Så har vi en chance for at få noget med hjem. Og så skal vi turde være os selv og turde have det udtryk, som vi nu engang går efter og have, når vi går ind på banen. Selvom det er et stort stadion, og selvom det er nogle profilerede spillere, så skal vi have mod til at ville vinde og turde vinde.